Hvad så alle sammen, velkommen til video. I dag skal vi simpelthen tjene alle de her skies for de her maskiner. Så Ja. lad os bare op ind i det. Som I kan se, så har vi de her. Yeah. Exclusive. Vi putter dem Kom ind her. putter dem lige ind. Jeg starter. Boom. Der. Når du har puttet dem ind. Jeg har en til. Ja, jeg ved det. Vi gør bare efter. Okay, nu har vi simpelthen lige taget de tre første. Som I kan se, sådan en sort kasse her. Så er vi i gang med at lave den sidste her. Med sko i. Ja, med sko i selvfølgelig. Vi vender lige tilbage, når den sidste er færdig. Nu er den sidste sgu færdig, så lad os bare gå ud og sælge dem. Simpelthen derned. Den er opsnit. Oh shit, den er opsnit! Whoa. No. So many dumb ways to die. No. Hvorfor laver Timmy? Jeg går bare til mig. Og så her, vi har kiksene her, ikke? Så går man herom, ikke? Man sådan, hvad så, noget bro, ikke? Så går man herom, sådan, har du set de her kikser? Ja, det er rigtig bra. Så tager vi dem lige, så kan I se hernede, ikke? Så får vi penge. Så Du kan stå Campbell foran. 3.100. Er der nogen, der står Campbell ude foran? Ja, jeg kan se ham. Ikke gå ud. Hvad laver Timmyen? De siger bare jo. Gør han? Ja, bro, gå ind og sæt den. Jo! Robin! Gå ind og sæt den. Okay, der er ikke nogen, der kan gøre det. Folk tror, Vi deler selvfølgelig vores penge. Du kan se, vi har sådan dirty penge hernede i hjørnet. Hernede. Dirty penge. Og dem skal så Boom. Så tjener vi skejsene. over i sådan en vaskehal-agtig noget. Og så skal vi sådan vaske dem. Man får ikke lige præcis det, man putter ind. Lige af. Jeg er ligeglad. Han kan bare dø. Han er opsned. Bare vent til vi får en gun på. Hey, we're getting liking outside. Jeg starter på. Ja, men det kan jeg også, men du dør ikke, så det er fint. Jeg er ligeglad. Du dør ikke? Ja, hvad så? Det er lige meget. Men nede i laundry, ikke? Der kan man så... Hvor jeg er Dodging King. Dodging King, bro. I hørte det her fra, ikke? Yes, sir. Yes, sir. Så som en hand sim wash money, står der heroppe i toppen. Washing 3.100. Så du vil sætte simpelthen sådan en lomregner ud. Ja, fordi vi... Okay. Ja, jeg giver pengene nu. Og så giver jeg mig halvdelen. Så giver For jeg har snippet ind på lomregner. Han får simpelthen her. Forhånd, vi trykker lige /pay. Så siger vi 2.709. Det får han simpelthen af monetas. Bare drop det. Drop. Claim. Sådan Så der. 2.708. Så ja, vi kukker. Så skal vi bare lige ud her og ind i bilen. Jeg tænker lige, vi... Høvner. Hop ind. Hvad tror han? Høvner! Hvad tror han laver? Kør. Hvor? Crazy corner. Oh, damn. Han er fucking fed. Fuck lag. Han vil gerne join gang. Yo. Hey. Nej, det er sikkert ham, der kører væk. Ja, sikkert. Bare lige hvis jeg snakker engelsk, så vi har voice chat, så det er derfor jeg snakker med menneskerne. Ja, nu går vi simpelthen herover, ikke? Du kører bare lige nu, jeg kigger på din ryg, bro. Kan du så give mig alle dine penge, så gør jeg det for dig. Ja. Fed lavet. Gør alle penge.
køber ham. Han med ryg. Jeg har hans ryg. Jeg kigger lige, om der er nogen. Står bare lige her. Hell no. nogen. Kommer der nogen? Nej, der kommer ikke nogen. Der står en med en telefon, men... Ja, Jeg glitcher, tror jeg. Bro, hvad sker der? Bro, ikke køb de dyreste, Bro, jeg glitcher, jeg kan ikke gøre det, du må gøre det giv for mig mig. penge. Jeg er i gang. Okay. Ja. Jeg køber de der Galaxy, skal jeg ikke? Hvor mange Galaxy? Jeg køber 3. Jeg har købt 3, og så hvor meget har du så tilbage? Det kan jeg ikke. Jeg har købt 2. Jeg har købt 2, og så noget andet, ikke? Man kunne købe 3 ting. Nej, jeg tror godt, jeg kan. Jo, jeg har købt 3. Ja, og hvad skal jeg mere? Jeg har 700 kroner tilbage. Plus, jeg skal have en shoebox. Altså præcis 700 kroner. Nej, jeg køber en til 500, og så om til shoebox. Bare hop ind. Hop ind i bilen. Bare lige mig og Julius. Vi kommer nok til at købe endnu en maskine, fordi at det går ikke, at vi skal vente hele tiden. Efter vi har solgt det, eller kører vi 4 af gangen. 4 fragments. Hvad laver den der dumme pæl, altså? Skal vi lige tale om det? Skal vi lige tale om det, hva'? Hvad laver pælen? Hvis du nåede så langt her i videoen, så skriv lige, hvad laver pælen? Kommer du ind? Ja. Jeg putter lige nogle Galaxy ind her. Hvad så? Ja. Jeg har råd til 2 boxes. Jeg har ikke råd til... Hvorfor fucking chance får han egentlig ikke... fucking ikke 2 tingene, når han lige har boxesene? Ja, den vil jeg med. Jeg tror, det han ikke gider magten. Jeg tror ikke, han har 2 boxesene. Jeg er over ved ham igen, bro. Han skyder nogen dernede, hvor jeg skal have det. Okay, jeg er på vejen. Jeg har bare gået hen og låst den, bro. Det der siger... Folk går seriøst ind, du ved... Ja, sorry, hvis du kan lytte til det. Jeg vidste det ikke. Jeg tror ikke, folk var sådan... Er det fint? Greedy motherfuckers, altså. Jamen, fuck. Okay, de er der stadig. Jeg låser der nu. Ja. Okay. Vi er ligeglade med shoeboxes, ikke? Eller ikke shoeboxes. Jo. Vi er jo ligeglade med det der MTR shit, altså. Det er 60 kroner, bro. Kom nu lidt, ikke? Ja, jeg køber nogle... Okay. Bare køb 4. Ja, Eller vel nej, ikke køb 4. Køb 3. Jeg kan kun købe 2. Så... Jeg mangler 40. Så vi må lige... shit. Der er en med en blå... Jeg prøver lige at gå ind i ham her hus. Fuck, den er locked. Prøv at se, alle låser er været større. Undtagen også på... shit. Jeg tror, vi kører. Bro, jeg er fucking glad for, at han ikke tog selve skoene. Ja, Jeg vil gerne noget. Jeg har også bare gået ind og så lukket døren, så han ikke kunne komme ud. Fucking bitch ass. Er de færdige? Jeg 2 af dem, men nu mangler vi kun 1. Og det er jo lige om lidt, ikke? Jo. Så. Ja, jeg har de 2. Men du skal have 3, så kan du ikke lide det sådan... Fordi det er lidt... Sådan, kan du ikke lide det sådan, gøre bare et eller andet? Jo, bro, må jeg komme ind, måske? Jamen, hvorfor skal du ind? Jeg skal give dig shoeboxesen. Nå, men skal du ikke selv have... Skal du ikke have en MC igen? Jo, jeg går også ud af farmen nu. Nu er jeg simpelthen inde i den her butik her for at feje lidt. Fordi jeg skal have 60 for det her. Det gør jeg. Fordi mig og Mikkel blev simpelthen skudt, imens vi stod og lavede de der ting. Og der kommer et klip ind her lige nu. Nej, vi døde lige. Nå, men vi kan godt nå det. Fordi han kan jo ikke egentlig ikke tage tingene. Nå jo, han fik jo alle boksene. Nej, men hvorfor låste du ikke døren? Det er rigtig nok. Fordi der er mange flere huse, man kan købe, sådan noget. Det er en større by. Det synes jeg. Ja, det er blevet en streamer, men det er ikke sjovt, når du ikke er god til det. Hvad? Det er ikke sjovt, at vi ikke er gode til det. Til det her spil? Ja. Jamen, vi skal bare lige have vores money her. Money up, not money Fuck, det er inde i mit hus. Kom med. Ja, vi er ved at komme med. Ja!
Ja, bro, han tror, han kan løbe. Hvad laver ham med, bro? Han ligger bare på gulvet. Kom Han skal lige dø helt. Tam. Jeg tramper lige på ham, Bare løb. Bro, fuck af. Jeg skal gøre det. Øj, han tror, han er slet ikke noget big. Jeg tramper på ham, bro. Du tager den ene rundt om. Nej, bro, jeg skal jo finde ud af, hvad det fuck jeg tramper. Kom under. Han døde, tror jeg. Jeg gjorde lige ham lidt dirty, bro. Tag med ham. Tog du lige pengene? Nej, bro, chop ham her. Altså, hvor fuck er han? Ja. Jeg tror, han laver, bro. Kom her. Nej, bro, jeg står hernede og camper. Ja, hvad tror du laver, bro, Jeg ikke? lukker ham bare. Ja, du pusher, jeg bliver her. Jeg tror, du laver, bro. Hvad tror du laver, hvad? Ja, du er ikke slik. Du er ikke slik, bro. Du er ikke slik. Slik noget baking. Yeah. Han må være low. Han hopper ned. Nu trap no paddling. Kom her, little boy. No toast, no pose, ikke? Altså, hvad laver til min? Og jeg tror, det er... Hvor er han? Fuck han? Han løber længere ind. Lad ham ikke komme ud. Han står herinde, bro. Hjælp mig. Jeg fylder. Kom. Jeg kan ikke komme ind. Kom nu, jeg fylder. Gå ind. Jeg ligger der. Jeg tramper på ham. Gå væk. Hvordan gør du det? Jeg ved det ikke, jeg skal lige finde ud af det igen. Klappet. Yes. Se, jeg blev lige klappet. Ui. Det er X. Det er X. Prøv at se Galaxyen. Kom ind, bro. Det er X. Tram på ham. Ja. Kom ind, bro. Tryk X på ham. X. Er det X? Okay. Bitch ass buddy. Bitch ass buddy. Det er boy. Det er, yeah. Han er død, bro. Jeg har allerede taget penge. Kom. Jeg har taget Galaxy-boksen. Okay. Som I kan se i YouTube, så har vi simpelthen Galaxy No Palaxy. Yeah. Nu er vi simpelthen på vej til det der simpelthen ned og sælge. Lige her. Og lad os se, hvor meget den går for. 2.700 der. Hvad fik du? Fik 6.000. Ja, du havde jo også en mere. Jamen, jeg fik jo 3.000. Ja. Men, den nåede ikke, bro. Nej. Yeah, that's what we are, boy. Oh yeah. Jump the tall gate. Hit a hallway. Feel me? Vi helt det der King Bar, no Browning. Det skal bare lige have sådan en bil, no pil, tik, det kan blive en ding. Ja, så vi kommer om i hans bil her. Du kan se, vi har 2.700. Jeg har i hvert fald 2.700. I Dirty Money, så vi skal lige ned til det her. Hvad? Hey! Hvor tredje i gang? Hey! Hvad? Hey! For fuck! Fjerde gang, altså. Nu skal vi simpelthen ind og vaske vores penge. Så jeg vasker mine penge her, og jeg tager lige lommeregneren frem, så vi vender lige tilbage, når vi splitter pengene. Men vi har jo en gun, bro. Så skal vi købe en gun på vejen. Køb en, okay? Bare lige hurtigt holde om til selskab. Skriv lige noget til ham. Nej, men bro, jeg skal splitte med penge på. Det er lige meget nu. Det er lige meget nu. Okay. Stop. Skriv noget til ham. Skriv wait here. Bro. Ja, jeg bliver her. Jeg er fucking glad. Han beder til om det. Han skal ligesom ikke se, vi løber derhen, så får med han. You can't. Kom herhen med ham. Høj, slap. Okay. Bro. Og sådan der han inde. Ja. Wait here. Use for... Okay. Alle sammen. Jeg går hen og køber en gun. Bro, jeg kom til at skrive, I need to find his gun.
med at skrive car bagefter. Jo. Øh, Ej. Sell reps. Ej, Jeg kom. sælger. Kom, Julie, skal ud. Sell reps. Say come out. Kom. Jeg klarer den. Skyd ham på. Eller Nej, Bo, han skulle bare ind i. Kom nu ind. Hvor klarer han? Han lægger fucking let. Hvor vi tager ham hen i et eller andet hjørne, ikke? Og så skyder jeg ham, okay? Ja, hvor er det kun. Ja, det er cool. Chat, han er cool. Kom her, der kan han ikke gøre noget. Han er cool. Kom ud med dig. Tag Ja, er han gun ikke lige der? bro. Fuck, prøver du på? Bitch, stay der. Homie, giv mig that cash, boy. Nej, bro, du skulle ikke have dræbt ham. Det er lige meget, han havde kun sådan 10. Jamen, Se ham, bro. Du skulle have sagt, at... Se, jeg har skrevet noget. Det er lige meget. Det er lige meget. Men hvor mange penge har du nu? Ja, vi skal have 3.482. Jeg skyder hovedet af ham, er okay? Er du klar? Nej, sig hands up. Har du looting? Nej, bro, kan du så have en gun for helvede? Jamen, har du looting? Nej, det er lige meget. Hvad laver du, bro? Du har ikke nogen gun. Jeg kan ikke, du hygger dig bare. Hygger dig sgu bare. Skyd ham! Nej, bro. Kom nu. Hey. Nej, Julius. Hvorfor? Jeg har allerede fortalt, hvorfor jeg gider ikke bare igen. Hallo, du skal ikke købe noget, uden vi har delt pengene. Ja. Det er for. Okay, kom. Jeg har 5.230. Ja. Køb nu. Nej, bro, vi skal ligesom have en machine. Ja. Jeg køber en machine, okay? Nej, jeg skal jo lige collect money. Bro. Shit. Ja. Nej, vent. Hvorfor har Hvad? jeg... Kom nu, Nå, skal jeg her? Men Bro. vi skal også have råd til en maskine, eller køber du den? Machine? Ja, det køber jeg. Og skal jeg købe en Supreme? Hell no. Skal jeg ikke? Skal vi card tweaking? Just ind. Skal jeg ikke? Hed. Jo, køb nu bare det, du vil. Jeg har købt en Galaxy og en empty shoebox, fordi jeg vil gerne leve det her råd til en machine. Ja, jeg har købt to Ved du hvad? exclusive, en Supreme. Jeg kan godt lide, at du køber noget mere. Vi skal ikke blive skudt nogen. Der er nogen lige ved siden af os. Printer, så skal du gå ind der. Kan I se den der åbning der? Ja. Så går man ind der, og så taler man med ham manden, der står over i hjørnet derovre. Lige her. Hell yeah, kom, we'll start. Er du i? Ja. Nå, jeg putter lige en Supreme her. Kan I se her? Det var sådan en lille grej herinde. Okay, jeg putter lige den Galaxy herinde. Og en exclusive. Hvad er det puttet ind? Men jeg har... Er det der en Galaxy? Ja. Nej, det er ikke. Hvad er det der? Men du har puttet alle tre ind. Ja. Nå. Jeg har bare en... Jeg står i hånden med en Galaxy. Luk døren. Altså... Imens tingene står dernede, så vil jeg bare lige sige, husk at like og subscribe og kommentere, hvis I vil, hvad vi skal lave i den næste video i Billy Street 2. Det var bare det. Tilbage til videoen. Er I klar? Ja. Oh shit! Er det galt? Guli water. Det er crazy. Ja. Det har vi cancelet på YouTube. Wow. Nu har vi simpelthen fået 2 exclusive. Men vi venter lige på, at min Supreme og hans Galaxy bliver klar, så vender vi. Okay, nu har vi simpelthen fået vores Supreme og
Okay, nu er vi simpelthen alle skoene, så nu går vi ud, og så sælger vi dem. Skrrr. Lad os komme afsted. Let me know, do you love me? Der står en eller anden der, bro. Ham derinde, der er nok meget at se til. Jamen, er det ham der? Oh yeah. Fuck han. Vi Er det ham? er jo klar. Boom, man! Subscribe for den der, subscribe for den der. Hvor er du? Hvor mange penge fik du? 4.000. Jeg fik 7.000. So, Yeah. making the Yeah. flanjon. The flanjon. Shit. Nej, han caught him lacking, bro. Nej, bro, han Hvad? så han lave gang signs. Skal jeg lige skyde ham? Skal jeg lige skyde ham? Kan det ikke være sjovt? Skål. Jeg filmer, bro. Jeg filmer. Mikkel, han skyder ham her, fordi han skal have revenge. Fuck, tror du laver, bro? Tror han bare, han kan... Men jeg... Han kan ikke komme over der. Han kan ikke komme. Det var ham, der er gun. Hvor klædt. Altså, bro, han tager min bil. Fuck en lille bøs. Fordi vi var også fucking så rige. Vi er så rige. Mikkel, jeg køber også lige en gun bagefter der, bro. Yeah, that's what we are, mate. Og så tænker jeg, at vi får komme chopper nogen, og så tænker jeg, at det er det. Tag lige noget, fordi jeg er ved at starte. Slut her nu. Ja, jeg skal også lige have noget vand. Eller er det Gatorade? Er det 100% Ja, vand? det er Gatorade, bro. Selvfølgelig er det Gatorade. Vi skal stay hydrated. Nå, mine er færdige. Jeg fik 7.000. Og jeg smed det lige ned her. Wait, kan man det? Ja. Gator! Nå, Okay, jeg har 4.148. Society. Don't kommenter lige, forget. hvis vi er meget rigere end jer, og I er bare sådan nogle broke boys. Yeah. are so sad. You better come tell her, boy. Oh. Yes. Or else we're gonna tickle your butthole. Det er fed engelsk. Oh. Ja. Vi Don't ved, der er forget. funktionelle her. Jeg købte køb lige en 2 G, vand. 26. Købte du en G26? G26, ja det gør jeg. Ja, så køber jeg også der. Og så købte jeg, og så jeg vil nok råde til at købe 2 ammo, bro. Er det, hvad for nogle er det? Det er 9 mm boxes. Bare køb 2 af dem. Nej, ikke wasting bullets. Ikke wasting bullets. Bro. Det var nice. Sagde du sgu. Det er så excited det der, bro. Hvor meget det koster. Så er altså Chocha. Hun er varm. Vi bliver skudt. Hey. Ind. Hvem er det? Nej, bro, vi spinner. Sådan der. Kom. Hop ind. Nej, bro, så vi spænder simpelthen nu, fordi vi hørte nogle skud. Og det er så ikke finde ud af at hoppe ind i bilen. Ja, jeg kan ikke finde op ind i bilen. Der er nogen, der skyder efter. Var det ham der? Ja. Det var ikke ham. Nej, det er ikke ham. Benny, hvad hat? Hvad laver han, bro? Tager du fest ud for en skyld? Benny, vi går lige op til ham, og så siger vi, hey, giv os alle dine penge lige nu. Kom lige, Money now, money. Hvem fuck skyder? Der han, hop ind. Jeg var en. Ja, ham der. Hvis jeg kan stadig finde op ind i bilen. Kom lige ned, bliver det fucking her. Åh, du er fed, altså. Emily friendly, gutter. Jeg sagde, det var fedt. Det var fedt på kød og sådan noget. Ja. Hvor er det? Det her, ikke hop ud. Ved jeg så ham. Hvor? Inde i busken. Han under bilerne. Hop ind, hvis det er. Hop ind. Vi tjekker selv. Du skal ikke dø, Julius. Det gør jeg heller ikke herinde. Det betyder ikke, du er bulletproof. Jeg tror bare, du syner, når går live. Hvad? Du så bare syner, Julius. Nej, jeg kunne høre det. Men når de står derinde. Okay, vent Vi venter på dem rundt om hjørnet her. Ja. Jamen, jeg betaler lige bilen, sådan, så vi er klar til at køre i den, ikke? For hvis det går galt, så hopper vi ind i bilen. Så skider jeg på det. Fucking løber der. Fucking løber videre. Ikke skide. Han er bare sådan en noob, bro. Kender ikke spillet.
Det kan jeg se. For en grim. Got him. We fucking got him. Hop ind! Jeg døde. Hædner. Fuck sker der? Jeg døde. Der kom en af min økse, bro. Fuck er det der? Og ind i byen. Er det hele ikke en by, Julius? Jo, Det men der- jeg spawner noget ved printers nede. Men der er jeg også. Nå, du er der. Bliv stående. Hvor? Jeg løber hen til dig. Bro, du er helt mongo. Kom nu, Julius! Så fucking så stille, altså. Vi er købe en ny blok. Okay, nu er Derfor, vi skal også simpelthen nyt. inde, og vi skal lige have noget nyt tøj. Yeah. Hvad vibe er du i dag, Mikkel? Jeg ved det ikke lige helt. Under Armour Fleece. Grey Knight Tech. Vi er oppe i den dyre ende her. Damn! Green Demon Tears hoodie. Jeg er sådan der på den her drip. Fordi bro, jeg pænt så fint nok. Jeg skal jo ind og have nogle fede sko, bro. Det går ikke der. Går ikke, de er glade. Hold. Jeg har nogle pants, nogle pants. Ja, jeg bruger $1.000, bro. Shit, jeg bruger lige $1.000. Jeg har brugt 1.300. Hvor er skoen? Det er jo den, hvor man sælger... Ja, hvor? Ja. Bro, prøv så fresh jeg ser ud. Så er vi lige med en kiks. Yeah, bro. Men vi har ikke engang råd til tattoos. Jeg skal have den. Damn, we're looking drippy. Bro, jeg har ikke engang råd til... Jeg har råd til Black Navy ones. Og nu har jeg ikke flere. Kom, det må bro, jeg har kun 500 kroner tilbage, men okay, det må blive det for den her video. Tak for, at I gad så med. Og husk... Hvis I gerne vil have noget mere af noget fucking video, så sig det bare. Så skal vi nok tjene nogle flere skies og få nogle tattoos. Ja. Ses! Peace! Og husk som altid, det bliver en god dag.